Gymnastik har altid været en del af menneskers hverdag på den ene eller den anden måde. Og her i dagene op til påske har højere efterskole haft besøg af en strip børn fra 10 til 14 år. De har været på gymnastikskole. Men i vore dage så er gymnastik ikke som det var i den legendariske kaptajn Jespersens dage. Vi kalder nu på alle de modløse, de trætte, de sløje og sløve, og de, hvis legemlige kraft og sundhed har svigtet. Og så vil vi begynde på dette opbygningsarbejde. Det var fra 1927 til 1952, at fynboen Jesper Peter Jespersen, bedre kendt som kaptajn Jespersen, om morgenen vækkede den danske befolkning med morgengymnastikken. Et stort skridt afstand mellem fødderne. Knæene strakte, rank dem og rejste dem. På sin bastante facon var han blandt andet en af 2. verdenskrigs faste stemmer i morgenradioen. Bøj kroppen frem ad nis og fat i begge smalben. Træk nu kroppen så langt ned mod knæene som overhovedet muligt, og fyld efter virkningen i de forkortede hasemuskler. Men kaptajn Jespersens metoder inden for gymnastik er for længst forbi. Det fandt jeg ud af, da jeg i dag besøgte Højer Efterskole, hvor DGI Sønderjylland og efterskolen i 2 dage har arrangeret gymnastikskole for 10-14-årige børn. De har lavet noget rytmisk gymnastik, og de har lavet nogle forskellige spring og sådan noget, hvilket vi også har rigtig meget af her på skolen. Så har de haft noget kampsport i går eftermiddags, som også er en af linjerne, vi har her. Så de har allerede nu, selvom de ikke er færdige, prøvet nogle forskellige ting. Det fortæller Anna Sandberg, der er gymnastiklærer og leder af den 2-dages gymnastikskole i Højer. Med på gymnastikskolen er også 10-årige Jonas fra Tønder. Det har været rigtig sejt. Det har været rigtig spændende. Man har lært nye ting og mange andre ting. Hvad har du lavet? Vi har sådan lavet opvarmning, og så har vi lavet sådan noget med musik, og så skal vi ud til aktiviteter her bagefter. Er det ikke sjovt at spille fodbold, end at lave gymnastik? Begge ting er lige gode. Altså, det gør med begge to lige glade. Før nu armene ud ad nedad, og når armene har passeret skulderhøjden, bøjer de atter kroppen frem og ned og fatter på ny i smalbenene. Nej, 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 herr kaptajn. Sådan er det altså ikke rigtig mere, fortæller Anja Sandberg. Gymnastikken i 2013 er lidt svær at beskrive, fordi at den har været igennem en bravende udvikling her de sidste 10 år i hvert fald. Grundgymnastikken er stadigvæk rigtig vigtig i forhold til at få nogle ordentlige bevægelsesmønstre ud af det. Det, man kan sige, der er kommet på, det er sådan danseverden, der har inspireret rigtig meget, og det kommer der mere og mere af og i forskellige genrer. Hold, vi går til den næste øvelse. Motorisk går gymnastikken jo ind og gør det, at den hjælper med at koordinere nogle ting, jo flere gange man træner og øver. Det hjælper med at stramme musklerne op, så man har bedre ved at, og lettere ved at koordinere sine bevægelser. Rejs kroppen og stræk op mod loftet. Rank dem, rejs dem. Husk, den der ranker sig, slanker sig. Kaptajn Jespersen vil ikke rigtig slippe taget i os, men noget af hans lærdom er der også blevet hængende til vore dage. Vi laver måske også nogle gange sådan armbøjninger og mavebøjninger og strygebræt og alt muligt. Det er, hvor det er, man skal ned og ligge, og så skal man have hænderne på gulvet, og så skal man have fødderne på gulvet, og maven mod krøret gulvet. Det er rimelig svært, men jeg er glad for det. Husk morgen og aften at udføre den 13 gange. Slut! Javel, her, kaptajn. Min kollega Lars Påske mødte også en repræsentant fra DGI Sønderjylland på gymnastikskolen i Højer i dag, og ham kan du møde efter de regionale nyheder her kl. 16.30. Vordages gymnastik er betydeligt anderledes end den gamle traditionelle med barre og bukke, som vi lidt ældre kender det fra vores skoletid. Faktisk er interessen for gymnastik faldende, det viser tal fra DGI. Vi skal tilbage på gymnastik efter skole i Højer. Først da vi var til musik, og så lavede vi sådan noget med flasker og med pinde, og så lavede vi spring. Og så havde vi karate, og så skulle vi lære alt muligt om det. Har det været sjovt? Ja, meget. Hvad har været det sjoveste? Det var nok at springe. Mille på 10 år fra Tønder er et af de børn, der har været på 2-dages gymnastikskole i Højer. Hun har haft det sjovt, men interessen for gymnastik er nedadgående i Danmark. Tal fra DGI viser, at der i 2010 var 342.000 medlemmer af gymnastikforeningerne i Danmark.
44.535 var fra DGI Sønderjylland og Sydvest. Men i 2011 var der 12.000 færre medlemmer i Danmark, og i vores region var der 2.600 færre medlemmer af gymnastikforeningerne. Så DGI har været nødt til at modernisere gymnastikken for at have en chance for at gøre fremtidens generationer interesserede. Det siger Steffen Eriksen fra DGI Sønderjylland. Moderne gymnastik er rigtig meget omkring bevægelsen og rigtig meget omkring spring. Altså, det er ikke bare spring og buk mere, men det er salto og dobbeltsalto og kraftspring og barani og hvad de nu altså sådan hedder på redskabsbane, hvor der er luft i. Så det er ikke kaptajn Jespersen gymnastik mere? Nej, det er det bestemt ikke. Slet ikke. Altså, det er en idræt, der virkelig er i rivende udvikling hele tiden, og prøver at kigge på, hvor er det, vi så kan komme hen af, og finde nye veje også. Når jeg tænker på gymnastik, så tænker jeg jo selv fra min egen skoletid, at det var nogle timer, hvor vi glædede os mest til, at vi fik lov til at spille fodbold eller hockey eller sådan noget den stil. Hvordan i vore dage, altså eleverne, har de lyst til gymnastik? Det mener jeg helt klart, de har. Altså, dem gymnaster, vi har her på gymnastikskolen, jamen, de er her, fordi de brænder for gymnastikken. Og når man tænker gymnastik i skolen, jamen, så tænker man måske på de idrætstimer, hvor man fik lov til at spille rundbold og dødbold. Men her der er det gymnastikken og bevægelsen, der er i centrum, og det er det, man kommer herfra. Men som nævnt er medlemstallet i gymnastikforeningerne faldet, så nu forsøger DGI sig med noget, der hedder parkour. Jamen, parkour er en idræt, der egentlig kommer fra Frankrig, og som nu er kommet til Danmark, og det her med at bevæge sig fra sted til sted, og som vi så fra gymnastikens side prøver at integrere i vores gymnastikdel, og så prøver at lave den lidt mere gymnastikvenlig, og så kalde den gymnastikparkour, og så i forhold til redskabsdelen. Det er lidt sådan lidt ligesom Spider-Man, det der med, at man hopper fra sted til sted, og det er noget, der virkelig tænder de unge. Hvordan kan det være, at gymnastikken er gået i den retning? Jamen, gymnastikken ser hele tiden på, hvor er det, vi kan udvikle os hen, og hvor er det, tendensen er på vej hen. Og så er det der, vi prøver at bevæge os med hen, eller også prøver at finde nye veje og integrere i gymnastikken, at derhen viser vejen hen er også. Altså, vi prøver at vække interessen og så sige, jamen, måske er det den her vej, man kan gå. Det var Lars Påske, der var på gymnastik efterskole i Højer i dag, og Lars Påske er jo også Danmarks Radios en af vores sportskommentatorer. Han afslører altså, at han ikke er så meget til spring over en buk.